velkommen til Det Kreative Hjørne. Jeg hedder Pia, og det her skal handle om diamond painting. Det her, det er en opstartsvideo, og den handler selvfølgelig om det her flotte billede, som hedder Camellia Lady, som er en af de første billeder. Det er så den sidste række, den første jeg lavede, og de sidste, eller hvad det hedder. Det første jeg lavede, det var det der sidste dag, og nu har jeg lavet Arcticules færdig, det var nummer 2, og det her nummer 3. Så har jeg lavet de tre første billeder, jeg bestilte fra Diamond Art Club. Og så begynder jeg faktisk ligesom at kunne, skal man sige, være up to date, fordi så er det billeder, jeg har bestilt inden for det sidste år. De her, de blev bestilt i 2020, må det så være. Efter og vinter 2020, tror jeg det blev. Eller også så er de sådan, hvad skal man sige, ej, det kan egentlig godt være, at de, det kan godt være, at de blev bestilt i januar. Det kan egentlig godt være. Så de er lige omkring et år gamle, så. Sådan ja. Men anyway, når jeg har lavet det her færdigt, så kan jeg ligesom, så føler jeg ligesom, så har jeg fået bund i det der, i de gamle billeder, der ligger. Der er jo ikke nogen af dem, der sådan er rigtig gamle, men altså, så er tanken, så har jeg to mindre billeder, jeg skal have lavet. Det ene er sådan et, det kommer på lagerbilledet, og så bliver det en gave til en eller anden, jeg synes, der fortjener det. Det andet bliver et, der skal ind og hænge i mit spirituelle værelse, sammen med mit Buddha-billede har jeg bestemt. Og ja, så når jeg har lavet det, så bliver det enten skal jeg have lavet et stjernetegn af Josephine Wall, eller også skal jeg lave et af Randall Spangler, et af de store. Nu må vi se ad. Det er sådan lidt mere usikker, hvad jeg går i gang med der. Men det er i hvert fald, indtil videre, så kører det sådan efter sådan rimelig stringent, fordi jeg vil godt have ryddet op i de her billeder her, sådan så jeg med god samvittighed bare kan kaste mig over det, som jeg har liggende, og som jeg ved virkelig er rigtigt. Og det, jeg vil sige, de billeder, de lader, der ligger nu, der er der ikke noget af det, som jeg sådan tænker, åh, det skulle jeg måske ikke have købt alligevel. Eller, hvorfor var det egentlig, jeg købte det her? Jeg vil sige, jeg ved godt, hvorfor jeg købte det her, men det var alligevel sådan lidt, der er ikke nogen, jeg har sådan kunne tænke mig at give det. Jeg tror egentlig, det var fordi, at det var det, der lige var, som jeg synes var det flotteste. Og fordi jeg godt ville prøve det af og se, hvordan det blev den her teknik, der virker ligesom mosaik. Glasmosaik. Og så var det sådan lidt, fordi de andre var sådan meget, hvis jeg havde haft en pige, så kunne jeg lave det til hendes værelse. Men jeg kunne ikke rigtig finde nogen undskyldning for at købe de andre, tror jeg, sådan bare for at lave det og have det liggende. Det her var sådan mere, det kunne jeg godt forestille mig at gå op på en dør eller sådan noget, ind til et af mine værelser. Enten mit kreative værelse eller mit spirituelle værelse. Så. Som sagt, det er et billede fra Diamond Art Club. Det har rundesten. Der er 44 farver, så der er to farver mere end det forrige. Den ene af farverne er AB-sten. Og det er 55x83, det er sådan lidt et skævt mål, og det er også derfor, jeg tror, det bliver sådan, jeg vil prøve måske at lave det som sådan en slags plakat, og sætte tape måske herude på det herude, og så bare hænge det op som plakater på en dør, og så se, hvordan det kommer til at hænge der. Det var sådan lidt det, jeg havde i tankerne. Men nu skal det jo være færdigt først. Jeg har jo lavet en lille video. Hvis ikke du har set den, så har jeg en, så ligger der på min YouTube-kanal ligger der en video om, hvordan jeg gør med de her med stenene og med æskerne. En bøttesystem. Og det simpelthen har jeg lavet sådan, som en forberedelsesvideo til denne her, så den er ganske ny video. Og det her er så det færdige resultat. Det resultat, som jeg, man kan sige, jeg sådan får efter en times tid at stå og skåret labels ud og sat på bøtter og hældt om. Og jeg kunne ikke forestille, altså for mig, tror jeg, i forhold til måske bare at komme det i nogle lynlåsposer, det er ikke sådan, det kan jeg ikke, det kunne jeg ikke lige forestille mig. Men jeg har det rigtig godt med de her bøtter. Og jeg er helt vild med sådan en bakke fyldt med farver og sten, eller perler, hvis der havde været perler for eksempel. Og det har altid været, så jeg har også lavet Grønlands perlesyning. Så det er sådan meget det samme stil, tror jeg også. Det tror jeg også, det er derfor, jeg hænger ved det her. Det jeg gør, når jeg starter billedet op, det er, at jeg sorterer farverne i sådan nogle grove farve,
hvad skal man sige, nuancer, sådan, så de brune ligger nogenlunde sammen, de røde ligger nogenlunde sammen, de blå og de grønne. Altså, så når jeg så kigger på billedet første gang og finder, skal finde de her symboler, nogle af dem er det første gang, jeg finder dem, inden, når man går sådan de to, en til to første rækker igennem, så støder man næsten altid på nogle nye symboler, sådan hver anden gang. Og det betyder også, at så er det lidt nemmere, når jeg har sorteret det i farver, synes jeg. Der er nogen, det er ikke, og de sorterer det i nummerorden for eksempel i stedet for, og andre, de lader helt være med at gøre noget, de har det bare stillet op. Og det er, for mig er det bare sådan, tror det er sådan lidt der, hvor der går måske lidt, lidt tvangshandling i det, fordi altså, jeg har svært ved sådan et at overskue det, og bliver lidt irriteret, hvis jeg ikke sådan med det samme kan finde den farveskrådstræk symbol, jeg skal bruge. Så fik jeg lige det at vide også. Jeg starter altid i øverste venstre hjørne. Til det her billede kan jeg bruge lineal. Der er en lille smule opstartsvanskeligheder med det, men jeg tror, altså, det bliver rigtig godt, at jeg holder ved det. Og det er bare sådan en lille smule unuance, som jeg lige skulle forholde mig til. Er det noget, jeg tænker, man kan se på afstand? Bliver det noget, der vil forværre sig hen over tid? Og det er det bestemt ikke. Jeg tror tværtimod bare, at det er kanten herude, der driller en lille smule for mig. Min antislipmåtter, jeg har to liggende her. Den ene det er til min bakke, det andet det er til den farve, jeg nu har gang i. Hernede, der har jeg også nogle liggende, og det er simpelthen for, at jeg særligt her i starten, hvor jeg engang havde godt kunne tænke på at bruge det her plastik til noget. Så jeg klipper det ikke bare ind. Så hvis jeg skal have det liggende længere tid, så kan jeg godt lide at lægge det op over. Men derudover, så gør jeg det, at sætter et stykke malertape på her. Det er, så jeg kan finde noget lys. Noget malertape her på her. Og så bukker jeg det simpelthen ned over denne her kant, så jeg bukker hele malertapen med, kan man sige. Så det får sådan en lidt ekstra tykkelse og gør, at det har lidt nemmere at være bukket. Inden jeg sætter de her antislipmåtter på, så bukker jeg, så jeg laver lidt kant på det, og så sætter jeg måtterne på, og så er de simpelthen med til at holde det her plastik på plads, og så mærker jeg ikke mere til det plastik. Når det er, at jeg når dertil, hvor plastikken her, den er længere end lærret, og det gør jeg jo på et eller andet tidspunkt, så klipper den simpelthen af. Og så må man sige, hvorfor gør jeg ikke det fra starten af? Fordi jeg kan faktisk godt lide, at det her plastik, det gør et hele, når jeg står og læner mig op af det. At jeg ikke ligesom, fordi de her vil jo altid være delt, de her coverpapirer, så jeg kan godt lide det her med, at jeg ikke skal tænke så meget over, om jeg sådan kommer til at gnide min lille runde mave her op af det, eller nogle albuer, eller noget andet. Så passer det mig rigtig, rigtig fint, at det er plastik, så skal jeg ikke tænke så meget over det. Jeg har valgt at lave det her med ombukket og med antislipbånderne, fordi at hvis man har en tendens til at trække lidt i tingene, eller læne sig lidt i, så man får trukket i det, så er det simpelthen for at forhindre, at jeg får trukket ned i der, hvor der ikke er noget afdækning. Og det har indtil videre fungeret rigtig godt for mig, vil jeg sige. Når jeg skal lave noget på det, så trækker jeg det her ned. Jeg trækker det ned, så jeg lige har, at denne her antislipmåtte, hvor min bakke står på, at den ligger i vandret. Så der ligesom er plads nok til måtten og til bakken. Og så tager jeg simpelthen bare lige og trykker min malertape her på plads. Sådan. Så ligger det, og det, altså fordi der er sådan noget stof eller vrang på denne her lærred her, som gør, at der er lidt modstand på, når jeg sådan, hvad skal man sige, trækker i lærret. Og det blandt andet et viskestykke her er jo også med til at gøre, at der bliver holdt lidt ekstra på det. Så det hele med det andet kan gøre være med til at sige, jamen, er det her malertape overhovedet nødvendigt? Nej, måske ikke, men jeg kan godt lide, at jeg ligesom har en mulighed for, at jeg kan få glattet en lille smule ud på det. Men det er ikke sikkert, det er noget at sige. Det er formentlig mest bare min hjerne, der skal have brug for det. Jeg ved, når jeg får lavet noget mere på det, og kommer lidt længere, så kan det være rigtig vigtigt. Fordi at når jeg begynder at lægge lærret herudover, så trækker stenen alt andet i det. Og hvis man så ikke har noget, så kan det altså godt være en god idé
og sætte malertape på for at forhindre, at stenen som man trækker eller lader, det der er blevet lavet, det som man trækker det andet med sig, og det sådan glider, når man sidder og laver med det. Jeg starter øverst til venstre hjørne, så kører jeg hele vejen over, så rykker jeg simpelthen, og nu kan man sige, det der er med den her, det er, at jeg kunne måske godt lave det, hvor det ikke, hvor jeg ikke behøver at rykke det sådan frem og tilbage, fordi det er kun 5 cm hver side, det handler om. Men jeg kan bare godt lide, at der bliver tapet herude, så det er sådan lidt, hvad irriterer I mest sten. Men ellers, bortset fra det, så sætter jeg også sten hele vejen over. Så rykker jeg det her lærred en tand op. Sådan der. Så sætter jeg hvidt kogepapir på hernede. Der er jo ligesom sten heroppe. Så sætter jeg hvidt kogepapir hernede. Og så er der hvidt kogepapir her. Hvidt kogepapir her. Og så starter jeg over i det her hjørne og kører hele vejen over. Og så gentager jeg det en gang til. Når jeg kommer dertil, rykker op, sætter hvidt kogepapir på neden for den række, der egentlig ikke er lavet endnu. Så der bliver sat en ny række kogepapir, så der stadigvæk er 2 rækker kogepapir. Og så går jeg videre derfra og så fremdeles. Og jeg synes, det fungerer rigtig godt. Altså for mig fungerer det super godt, den måde at lave det på. Fordi jeg har det bedst med at... at jeg ikke kommer til at kede mig. Og kede mig på den måde, at hvis jeg kun skal lave en farve, for eksempel, så keder jeg mig. Og så sidder jeg halvsover over det, og så bliver det aldrig færdigt. Men det her med, at jeg... Altså, man kan sige, nu har jeg lavet noget med gult og brun her til at starte med. Og så skal jeg lave noget med lidt mere gult her det næste. Og så går jeg over de røde farver. Og herover så kommer jeg til at arbejde med en af de der Camellias blomster der. Og det er så også den, jeg vil starte med hernede, og så går jeg igen over, der bliver noget grønt, lidt gul. Og der kommer en masse med hendes hår hernede, og så begynder hun at komme med i spil, hende der, den fine pige, der er med, Lady der, Lady Camellia. Og på den måde, så synes jeg, det er rigtig fedt at arbejde med det. Men det er selvfølgelig bare, det er sådan, jeg har det med det. Altså, der er nogen, som har det, der har det bedst med, for eksempel, at lave alt det, der er sort. Alle tegningerne her. Så laver de det i et område, fordi man kan jo stadigvæk godt lave det i et område, men så laver de bare et større område. Så afdækker de måske alt det her, bliver så afdækket, og så sidder de og sætter sten på alt det, der nu er sort. Og så tager de den næste farve og den næste farve. Og det, som jeg måske tænker, man skal passe på med, hvis man bruger den metode, det er lidt det her med, at det bliver uoverskueligt. På det her billede er det meget nemt at overskue, fordi det ikke er sådan... en hel masse farver. Der er ikke 100 farver, man skal forholde sig til. Men det kan altså godt være svært at overskue. Og særligt, hvis man er helt ny i det. Og også med de store. Så er der nogen, der siger, at jeg vil bare lave blomsten. Så laver de en blomst færdig. Så laver de hendes hoved færdig. Så laver de det her hjørne op færdig for at få det sammen. Og så går de videre dernede af med motiverne. Det er også en måde, jeg kan gøre det på. Og hvad end man nu synes, der gør, at det giver mest mening. For mig, når jeg arbejder i de her områder, for eksempel her, det her, jeg har sat lineal på her, jamen så arbejder jeg jo en farve færdig ad gangen. Det vil sige, hvis jeg arbejder med den sort, så bliver alt, hvad der er i det her på linealens område, der bliver sort. Det, jeg også synes, der er fordelen ved linealen, det er, at jeg bliver ikke sådan lukket til også at sætte sten her, eller sætte sten der, eller... Hvis det nu er hele det her område her, jeg tror jeg lige fjerner lige, så man kan se. Hvis nu det var hele det her område her, jeg skulle, sætte sten på, så kunne jeg jo bare tage, godt så bliver. Hvis jeg bare delte det her område, der har jeg, hvor jeg har fjernet nu her i kogepapir, det var jo sagtens fjernpapir, og så bare, så sætter jeg sten her, og det kan man sagtens. Problemet for mig, der er 2 ting i det. For det første er, at jeg bliver nødt til at have noget at lægge min hånd på, fordi jeg er venstrehåndet.
punkt to er, at når jeg sådan kigger på det, så bliver jeg sådan hurtigt tænkt rundt om, okay, så er der en blå der, så sætter jeg nogle blå her. Ej, der er også en grøn der, så sætter jeg nogle grøn der. Ej, der er også en rød, altså i stedet for at gøre den færdig. Så hvis ikke jeg bruger lineal, så bruger jeg jo i virkeligheden det her lille afdækningsprincip, som jeg har, hvor jeg ligesom siger, okay, nu har jeg kun afdækket så og så meget, så er det det, jeg arbejder med. Når det er færdigt, så kan jeg gå videre. Det kan om det er på den her led, eller det er den her led, det er jo sådan set lige meget. Og det er måske noget, man skal overveje, hvis man er helt ny og skal prøve kræfter med de her store billeder her. For ikke, at man ligesom løber surt i det og løber tør for energi og tænker, hold da op, det kommer jeg aldrig igennem. Jamen, så kan det her være en måde at gribe det an på, fordi man ligesom, kan man sige, arbejder med så små områder, så man får hurtigt gjort det færdigt, og så rykker man jo bare videre til det næste. Lidt ligesom det her med, folk, når folk siger, hvordan kan du lave de der store billeder, fordi, eller siger, jeg vil allerhelst lave små billeder, så jeg tror bare, jeg holder mig til mit. Men det her er jo små billeder. Det er jo bare mange små billeder, der er sat sammen til et stort billede. Lidt ligesom, at de mange små pixels for sig selv er mange små pixels, eller mange små firkanter her, eller rundesten, eller firkantsten, der bliver sat sammen, og så giver de et kæmpe billede. Og det er lidt det samme, det her. Så jeg skal arbejde videre derudad, og så kommer der selvfølgelig en opdateringsvideo på, hvordan det går. Det jeg kan sige på forhold nu, det er, at jeg synes, der er, jeg vil sige, de sorte, som jo oftest er dem, jeg synes, jeg oplever problemer med, de kører bare, de fungerer så vidt, så godt, altså so far, so good. Så er der ikke nogen problemer med dem, de er ikke, jeg har ikke en masse fejlsten, ja. Det, som jeg synes, der kan være lidt bagsiden af det med de her sten her fra Diamond Art Club, det er, at jeg synes til tider godt, der kan være rigtig mange af dem, der er statisk elektriske. Den måde, jeg kommer omkring på det, det er, at jeg kommer de her tumbleark i, som man kan se her, og de ser cirka sådan her ud, når de er klippet ud. Og æsken. Den ser sådan her ud, og selve arket inden det klippet, det ser sådan her ud. Og de er altså lidt parfumeret. Det er jo fordi, det er jo beregnet til, at man skal kunne komme det i en tørretumbler, sammen med noget tøj, vådt tøj, og så får det ikke den der tumblerduft, eller hvad man, nu skal kalde det, som det godt kan få, noget tøj godt kan få, hvis det har ligget et stykke tid i tumbleren, eller generelt måske bare er disponeret for at få sådan en slags duft af tørretumbling. Så det er helt sikkert en måde, hvor man kan komme omkring det her med de her statisk elektricitet. Og det er egentlig, altså de kan man sige, du bruger det til tørretumbling, men her på siden er der også nogle andre forslag til, hvad man ellers kan bruge det til. At nogen bruger det til at tørre deres, også til almindeligt tøj, netop til at tage det statiske. Det kan være til at tørre skoen af med. Det kan være og hvad er det mere, de har lavet? Okay. Man kan åbenbart også gøre rent med dem og sådan noget. Det er også lige meget. De er, man kan bruge dem til mange ting, og det er nok formentlig kun fantasien, der sætter grænsen, når alt kommer til. Jeg bruger dem til det her, og jeg bruger en ganske almindelig saks. Jeg vil godt vise det. Nu kan jeg tage noget, jeg har klippet. Sådan der. Og så tager jeg simpelthen bare og bukker det. Klipper op her. Og så bukker jeg det. Sådan lige over. Og så får det lige en gang her til sidst. Sådan der. Så er det klar. Så er der lige en bunke her, til, der er klar til, hvis det er, jeg skal bruge nogen. Det var det for mig for i dag. Hvis der er noget, I har yderligere spørgsmål til, så kan det være, der ligger en af de andre videoer, hvor jeg er kommet ind i det i nogle af mine opdateringsvideoer. Kig lige historierne igennem, hvis der er. Ellers så sig til, fordi jeg vil meget gerne gentage mig selv. Jeg vil meget gerne vise noget af det, jeg allerede har vist, hvordan jeg gør, hvis det er, at I gerne vil se noget. Ellers så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I følger med på min kanal og på min
billeder og min rejse gennem det her diamond painting. Og jeg har jo kaldt det det kreative hjørne, og det har jeg simpelthen gjort, fordi jeg ved ikke, om det her er noget, jeg kommer til at lave mange år fremadrettet. Men hvis jeg finder på noget nyt, så bliver jeg også involveret i det. Det er helt sikkert. Det kan godt være, at det kommer hen over diamond painting-gruppen, men det kommer i hvert fald til at være som notifikation i forhold til min YouTube-kanal. Så det kan godt være en god idé at holde øje med sådan i lidt jævnligt med, hvad der sker herinde. Men indtil at der sker ting og sager og forandringer, så er det i hvert fald det her, det handler om. Og indtil vi ses igen, så pas godt på jer selv og på hinanden. Ha' det godt. Hej hej.